Avignon. Og der er noget, jeg kan se nu, som børnene der nok skal flage om at få lov til at prøve. Det kommer vi nok ikke udenom. Men så der er plads til os et eller andet sted herinde. Enten den ene eller den anden side. Den halve bro. Og fordi den blev ved med at gå i stykker, så holdt man op med at genopbygge den. Men hvorfor kunne vi ikke bare prøve, indtil det virkede? De prøvede mange gange, men den blev ved med at gå i stykker, når det blev oversvømt. Så er vi gået op ad alle trapperne ned fra havnen, forbi den halve bro og op i parken. Og mægtig fint herovre. Og en fantastisk udsigt over Rhônen og Mont Ventoux, som vi sejlede forbi. Og der sidder en eller anden og skaber sig op i træet her. Her står vi ved Notre Dame de Avignon. Endnu en gang har de formået at placere kirkerne på byens bedste beliggenhed. Med udsigt her til Mont Ventoux. Flot.
være, at Frankrig ikke er lut og lavkage, men det er i hvert fald lut. Sidder firebenene her og lader op. Hvor varmt. Hop. Det kan da godt være, at man sidder nede i Frankrig, i Sydfrankrig, i Avignon, og drikker øl og friskpresset appelsinjuice. Så man skal lige følge med i landskampen alligevel. Længere væk er vi da ikke, trods alt. Vi er lige inde i en sluse nede i Port St. Louis, for at komme ind i havnen. Så det er den sidste sluse, den der. For nu. Så det René, noget af den stil. En kombination af en masse strømhjøler, der er meget strøm her. Og så skulle have styr på vejrudsigten, så slinger det en lille smule her. Nu står vi ved endnu en skillevej og skal vælge, om vi skal ned ad Petit-Rhône her til højre, eller Grand Rhône her til venstre. Begge dele går til Middelhavet, men på hver deres side af Camarguen. Vi vælger den til venstre, Grand Rhône, som går til Port St. Louis. Og så må vi se, om vi skal den anden vej, når vi skal hjem af. Nu er vi snart ved at være fremme ved Port St. Louis. Der er lige sådan en færgerute her. Den er ikke ret stor færge, men det er godt nok mange biler, den tager ombord. Nu er det ligesom om, at skibenes facon, de skifter karakter. Det bliver sådan lidt mere havgående. Vi er også nået ned til enden af Rhône. Og Port St. Louis ligger lige herinde. Nu skal vi lige igennem en sluse for at komme ind i kanalen, hvor havnen ligger. Der er faste åbningstider på slusningerne, så vi må se, hvornår vi kommer igennem. Den næste tid, det er 18:45, og klokken den er nu 17:50. Så nu kalder vi ham lige og melder vores ankomst, så han ved det. Så må vi se, hvad der sker. Vi er lige ankommet
til Port St. Louis. Kommet ind ad den der, under den der kæmpe bro. Der var en sluseport, som ligesom skulle bruges til at lukke af for strømmen. Antager vi, for vi er ikke blevet sluset nogen steder. Sådan at man kom stille og roligt herind uden for meget strøm. Der er noget musik fra havnen. Så må vi se, om vi kan finde et eller andet sted, vi kan ligge. Umiddelbart ser det ud til, at det er noget med noget bøje bag til. Vi skal have fat i. Noget anderledes størrelse end det, vi har været på de seneste par måneder. Der er også nogle flere pladser, man ser her. Der ligger fortøjninger